Jeg hedder Amir Bitjerovic, og jeg er 28 år gammel. Jeg går på Glad Flex uddannelsen. Jeg er på AV Team linjen. På AV Team der lærer vi noget om redigering, om lyd og lys og kamera. Det giver mig et bevis for, at jeg kan det, jeg vil. Fordi det her, det vil jeg rigtig gerne. Amirs styrke er jo, at han meget gerne vil lære hele tiden. Han vil gerne blive dygtigere. Han vil gerne have kritik, for han har ikke det der store ego, som vi andre har. Han kan godt tage ved lære. Han har også et stort ego, men det er ikke fagligt. Amir har et fysisk handicap, som gør, at han har svært ved at transportere sig selv rundt. Og det hæmmer en del. Så er jeg spastiker. Jeg vidste ikke, at jobbet som kameramand var så krævende, som det var. Så melder jeg mig syg, fordi jeg har ondt i ryggen. Jamen, hvorfor har du ondt i ryggen? Det er fordi, at du dagen før har arbejdet 10 timer måske på et projekt, hvor du kun skulle have arbejdet 5, ikke? Og der har Glad Flex vist mig, at det kan godt lade sig gøre for mig at tage det roligt. Amir har fundet sig en identitet og en funktion, som han kan varetage på det her AV-teamhold. At tage materialet og låne det rigtigt ind på harddiskene og redigere med en forkant og en bagkant og med tekster, og så lægge det op på YouTube og tjekke det igennem. Amir har også en viljestyrke til at gå i gang med tingene, som jeg oplever hos meget få. Han får tingene færdige og afleveret. Der hvor mit handicap virkelig kom på prøve, det var den anden dag, efter vi havde lavet et interview. Og den dag, der pissede det ned. Det var sådan noget med sorte tække hen over kameraet, og så bare derudad. Og det var skidehamrende koldt, ikke? Og vi tænkte, okay, det er her vi er. Vi skal ligesom give kunderne noget, og vores seere noget, så må vi skulle fryse bagefter, ikke? Så optog vi et stykke tid og blev pissevåde, og så kørte vi ligesom hjem og spiste pizza og drak cola og grinede lidt over det. Og det er det, som Glad Flex giver mig rigtig meget af. Det er det der med, at jeg kan mærke, at de er afhængige af noget, som jeg laver. Jeg håber rigtig meget, at jeg kan fortsætte med at redigere. Fordi det gør jeg rigtig meget på uddannelsen. Og det får jeg faktisk allermest rost for. Han har brug for at rive og slide i det, og blive værdsat i en eller anden virksomhed. Og det er vigtigt for ham, og han er en fantastisk arbejdskraft, og har en fantastisk styrke at gå på mod. Jeg er ikke en mand, der sidder derhjemme og modtager en form for pension, vel? Jeg er en mand, der går ligesom ud og arbejder for mine penge, om man så må sige. Jeg får min penge fra kommunen, selvfølgelig gør det, men jeg arbejder ligesom for at få noget for dem, ikke?